Yeah, I'm gonna try to get the world record now. Okay, I press new game now. I press new game now. Okay, I'm in the game now. I'm going to start the timer now. Sepp, hører du det? Jeg er fucking crazy til det her. Hører du voice-sektoren? Hører du voice-sektoren? Nej, jeg er en skide faktisk ikke. Jo, jeg gør det, jeg gør det. Ja. Are they people with Dardanix? This is weird, bro. Maybe they can help me. I have no choice. I need to ask for help. This gives me bad feelings. Hvad synes du om voice-sektoren? Voice-sektoren er fucking god, dude. Han er sådan en fra Afrika på steroids. Nej. Hvad er det? Hvad? Hvad er det for en spil, bro? Bare det bedste spil nogensinde. Kan man være spil nogensinde? Dude, jeg er fucking god til det her. Jeg er cracked. Det er mit første fulde playthrough, hvor jeg dræber bossen også. Og tjek der, tjek den her strat her. Hvad? Hvad er der galt med dig? Tjek den her strat, jeg har lavet. Bro! Det er godt, jeg Hvor meget koster det at spille? Hvor meget koster sådan 0,8 euro. Har du købt penge til det der? Ja, jeg har også købt det til æske. What? Ja, det er fucking godt. Men det er fucking lort. Du skal ikke diss mit goat. Dude, jeg er altså... bare lige så du ved det, jeg er på world record base lige nu. What? What the fuck? Fuck. Fuck! Okay. Det er okay. Wow. Nej, det er fint. Jeg er stadigvæk på world record base, by the way. Nå. Det er sådan, jeg er virkelig god base lige nu. Prøv at se, hvor godt man sigter. Jeg synes, recoil controllen her, den er noget af det bedste. Wow! Okay, og så skal jeg have han, og jeg skal have ham deres riffle. Okay. Og det jeg skal gøre nu, så det er en advanced strategi, jeg kalder at springe over det her. Hvor jeg gør det, at jeg springer over det her, ved at gå rundt om det. Okay, der er faktisk ikke noget, der tvinger dig til at gå igennem alt det her. Så du kan egentlig bare ikke igennem alt? Nej. Ja, okay. Kom nu, lad mig, ja. Kom nu, yep, sådan der. Check it, dude. Du fik deres enkelt. Okay. Okay. World record pace. World record pace. It's an actual. Finally, you're awake. Who are you? Okay. We are sectarians of the lake. Jeg er fucking god pace lige nu, dude. And you will help us to make the return ritual. A ritual that return takes the lake to protect these rocks within. Nej, en ulv. What the fuck? I need to remove these ties from my What hands. the... What the fuck is that? Det er vildt et af mine yndlingsspil. Det er ikke meningen, de skal være der endnu. Okay, det er fint. Det er stadigvæk world record pace.
Yep, jeg ved godt, hvordan man healer. Okay, så ham der. Tager hans ammunition. Og så går jeg herind. Fordi han er shotgunnen. Og et par granater og sådan noget. Ja, got it. Ja, og så skal jeg low-key bare videre herfra. Og der bruger jeg en strategi, jeg kalder at løb. Wow. Ja, Joseph Joestar Special. Okay, det gik ikke, som jeg ville ønske. Okay, men jeg er stadigvæk genial, faktisk. Okay, på det. Ja, åbner her. Åbner. What the fuck? Okay. Nej, ikke du så ikke. Nej, det var lidt underligt, det der. Stadigvæk på World Record Face. Og helt sikkert, det var. Yep. Okay, det er dårligt. Ja, nej, men jeg er sådan actually stadigvæk på World Record Face. Jeg fucker ikke med dig. Okay. Tror du på mig? Tror du, jeg kan nå World Record? Nej. Nej, jeg tror, det kan. Du tror på mig? Jeg tror på det. Ja. Okay. Det er godt, han tager så mange skud at dø ham der. Ja, det var dejligt. Ja, løb. Okay. Han havde ikke noget ammunition, kun lækker fødder. Okay. Og hvad du så vil gøre, så vil du gå herhen, og så vil du gå igennem her, som jeg prøvede at gøre lige før. Ja. Og så vil du løbe. Okay. Yep. World record pace, by the way. Jeg har forstået det. Okay, scene. Hold fast på hat og briller, fordi den er lidt skræmmende, den her scene her. Det kan jeg godt forstå, hvorfor du vil tro. Okay. Ja. Oh my god. Se, der er blod. Kig væk. Oh my god. Ja. Det er rigtig godt, at du overreagerer til det her, faktisk. Det kommer til at være en banger YouTube-video. Oh, what the fuck? Ja, se, nu går jeg herind, og så skyder jeg ham her, manden lige der. Hvorfor noget? Og så skyder jeg ham der. Oh my god. Og ham der, ham kan jeg vel ignorere for nu, tror jeg. Og så går jeg over og henter crossbowen. Crossbowen, den er essential. Nej. Men shotgunnen, den er faktisk lidt mere essential. Shotgunnen, den er virkelig god. World record pace, by the way. World record pace. Get en double pump, double jerk. What? Og så healer jeg. Og så, jeg har faktisk en shred, jeg kalder for granatshredden heroppe. Ja, og ved du hvorfor jeg kalder den det? Hvorfor er den det? Det er fordi, jeg kaster en granat. Okay, det giver mening. Og det dræber alle de 3 enemies herovre, som der guarder tingene lige her.
Og det betyder noget gratis medkit og nogle granater. Og noget stof. Gratis stof. Vi elsker gratis stof. Og den strategi, jeg kalder på nu, det er løbstrategien. Det var for. Hvad? Hvorfor er den det? Det er fordi, jeg løber i den. Shit. Og jeg dodger alt det her, faktisk. Og det bliver især svært at dodge, når det er når her hans scrapyard. For det er ikke nok med Vragulven, han er derhen. Ja, så er der også en masse gutter herinde, som der står og venter på mig med fakler og sådan noget. Shit. Men jeg dodger og weaver. Det samme. Og så går jeg herind, og det betyder, at checkpointen skal dø. Continue, og så er jeg herinde, og nu de ikke efter mig mere. Jeg er full health, og jeg kan åbne der. Det er ved nu. Det er ved at dræbe alle de her gutter. Og grunden til... fuck. Grunden til at gøre det, det er så jeg kan tage herind. En gut der, og en gut der, og endnu en gut lige der. Men herinde, der er der faktisk et par nøgler. Lige rundt om hjørnet. Nøgler. Yep. Er det Vragulven, jeg hører? Det er det. Så jeg skal faktisk... Yep, det kan jeg godt forstå, at du tror. Jeg havde også været skræmt, hvis der var en stor, hot Vragulv. Hvad? Hvad mener du? Okay, og det jeg gør nu, det er, at jeg kalder den for Super Skipballs-strategien. Okay. Hvor at det jeg gør, det er, at jeg tager jeg løber herhen, og så skal og der er en efter mig, men det er lige meget. Jeg løber nemlig den her vej. Det er kommende. Ja, men jeg kan godt forstå det. Combat-musikken, den er meget... Ja, jeg er bange. Så tager jeg herhen. Se hvordan jeg lige effektivt har skippet alle de der enemies der. 12 minutter inden. Jeg er faktisk på en crazy pace lige nu, bare lige så du ved det. Nu er jeg ved det andet sidste objective. Holy shit. Yep. Det går faktisk fantastisk lige nu. I'll have you know. Og nu bruger jeg dodge and weave strategien igen. Du har set mig bruge den en gang før. Ja. Jeg tager også lommelygten bare lige fordi jeg lige har lyst. Men det er ikke essential til dodge and weave strategien. Jeg går faktisk jeg går herhen, fordi der er ikke rigtig nogen folk herhen. Og så går jeg i den her retning igen. Okay. Og forbi her. Fordi målet er, at jeg vil gerne herhen til den her sti, der er lige her. Ja. Fordi nu vil vi være ved kirken. Og det er faktisk det her ved kirken, hvor at den sidste boss den er. Shit. Ja. Ja, det er kirken, der er kirken. Kom nu. Ja! Okay. Fantastisk pace. Fantastisk pace, dude. Wow. Nu skal jeg slås mod Vragulven. Granat derhen. Heal. Skud. Holy shit. Det er okay. Jeg er her. Okay. Og det jeg vil gøre nu, det er at jeg gør sådan der. Yep. Wow. Holy moly. Og nu skal jeg passe på ham der, ja. Okay, jeg ramte ham ikke der, men det er okay. Fordi han kommer faktisk lige om lidt. Yep. Okay. Altså, han lavede faktisk sit tough ass havle lige der, som du kan se. Ja. Jeg var måske så bange. Fuck! Nej. Nej, det gør nej! Fuck! Okay,
Men det var altid det der strategi. Jeg er stadigvæk på World Record Pace. Okay. Jeg gør sådan der. Okay. Jeg kaster en granat Boom. derhen. Jeg healer igen. Okay. Du kan se, jeg blev ramt der. Jeg gør sådan der. Chow. Chow. Yep. Chow. Og nu kommer en løbende herhen igen. Okay. Granat. Yep. Au. Okay, så granaten den missede muligvis. What? Ja, jeg ved det. Okay, jeg kaster endnu en granat der, fordi... Prøv at se, han kommer. Og jeg missede. Åh. Heal. Kalder jeg den her strategi? Jeg kalder det for heal. Ja. Ja. Hvordan gør man det? Jeg har ikke en skid skud tilbage. Så jeg putter faktisk, flamethrower ud. Oh my god. Ja. Jeg healer. Oh my god. Og han kommer hoppende herhen lige om lidt, det jeg ved med. Yep, der var han. Oh, holy. Har han død ham der? Okay, kat, medgivet. Oh shit. Oh shit. Oh fuck. Oh nej. Okay, Oh nej. no. Oh fuck, okay. Oh my god, Mathias. Oh my god. Okay, han er ramt. Ja. Der er en explosive barrel lige her. Så jeg kommer til at... Okay, han er bare hen nu. Granat lige der. Boom, okay. Okay, boom. Og så... Boom. Kom nu. What the fuck? Hvorfor eksploderede den ikke? Okay. Det er fint. Jeg lægger en well-placed granat lige der. Og han kommer herhen om lidt. Okay, det gør han ikke. What the fuck? Okay, det kan godt være det her. Okay. Det var okay. Han var tæt på det. Der var sådan der. Granat derhen. Heal. Okay. Så han er ramt der. Yep. Og nu er han bange. Og nu løber han derhen, ikke? Og det betyder, at nu går han op for... ja, og så gør jeg... Okay, se, men det var alt sammen det der plan. Fordi jeg kan gøre det der igen. Jeg kan heal. Like a boss. Okay. Reloader, selvom det er lidt farligt, fordi der kommer en mand derovre for nu. Giver den en double jerk. Putter den her ud. Fordi du kan se, at han er på vej herhen. Okay. Kan jeg okay. Nej, se. Okay. Jeg er stadig World Record Pace, faktisk. Og det er sådan stadigvæk ikke en joke. Healer der. Og det er nok farligt, det her. Okay. Hvad gør nu? Jeg venter på det der. Hey. Hey, lille pnuske. Kom herhen. Og så, se, det baiter ham. Kaster en granat der. Kom her. Okay. Det var mig selv, der dræbte mig selv der. Det er okay. Fordi jeg har strategien med. Fordi, og så healer jeg mig selv, og han blev ramt der. Han blev ramt, og check down. Okay. Det er okay det der. Okay. Wait for it. Okay. Det var meningen. Okay. Nu går han derop for at havle, hvilket betyder, at jeg kan gå herhen. Ja, fordi så kommer han herhen, og når han hopper herhen, så backer jeg op. Jeg backer the fuck op. Ja, se. Okay. Boom. Idiot. Og nu er han pussy, så han kommer herhen. Prøv så bare i. Okay, jeg dræbte mig selv, men...
Jeg er stadigvæk på world record pace. Okay. Ja, så healer jeg. Okay, ja. Fokus på mig, nej. Jumpscare. Det er lækkert, hvordan den dør. Men mesteren, han survivor barely. Det er fantastisk. Hvor kan du gå hen? Ja, der er han. Hvor kan du gå hen? Prøv at se her. Ja, okay. Okay, og nu hopper han her. Ja, det var lidt for lidt. Okay, au. Okay. Jeg tror, hvad jeg gør der, jeg går... Okay, han kommer. Hvorfor? Heal, please heal. Okay. Dø, motherfucker. Var det tough? Marker said, what's the them here? Okay, ja, genial. Og så prøv at se her. Holy peak. Okay. Okay, jeg kommer til at dræbe ham her i stedet for. Men det er honestly ikke så slemt. Altså, jeg venter til han kommer herhen. Okay. Okay, ja, yep, der var den. Okay. Og så nu venter jeg til... Ja, han er på vej herhen. Så jeg gør sådan der. Yep. Like a boss. Okay, det er et problem. Fordi nu er han sur. Han er en lille... mad bad boy. Han blev bange der. Og nu løber han væk. Og så hopper han her. Oh shit. Og så han kommer sikkert til at hoppe igennem bygningen eller sådan noget. Ja. Yep, der kommer han. Oh shit. Okay. Der er 2 granater tilbage igen. Oh. Okay, prøv at se, han kommer der. Hold mig, jeg tror på dig. Hvor skal du gå hen? Hvorfor heal? Hvorfor heal ud der, mand? Okay, han kommer hernede lige om lidt. Okay. Ja. Hvor skal du gå hen? Han er så tæt på at være død. Oh my god. Det kan godt være et der, bro. Oh my god, det var et. Du gjorde det. Oh my god. World record pace. I think it's fine. World record. Jeg gjorde det. Jeg gjorde det. Let's go for help. What? I need to... Oh yeah. Oh shit. Oh my god, world record. Easy. That is the most world recordist of my life.
Seriøst? Yep. 100% seriøst. World record. Oh ja. Jo, what the fuck? Yep, du sidder og taler med manden, der har verdensrekorden. Til Altså nummer 1? The Werewolf Hills. Nummer 1? Nummer 1. Verdensrekorden. Okay. Thank you for watching this world record run. Goodbye.